Hej kære venner og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som i dag kommer til at handle om min activewear kollektion med Exocera. Kollektionen har vel været ude i en måneds tid nu, ja, når den her video kommer op, og jeg vloggede undervejs, da vi var på photoshoot, da vi havde launch events, men jeg har ikke lige fået sat det hele sammen, og jeg følte også lige sådan lidt, at der manglede lidt i videoerne. Så det, der kommer til at ske i den her video, er, at jeg lige siger nogle ting her nu, så klipper vi til vlogdelen, og så vil jeg vise jer hele kollektionen til sidst. Det her samarbejde har været virkelig længe undervejs. Jeg har haft det på mit vision board, i hvert fald I ved 2 nytår i træk, og jeg vidste sådan de styles, jeg gerne ville lave, jeg vidste farverne, jeg vidste viben, den her sådan feminine Pink Pilates Princess vibe, sådan lidt ballet inspireret. Så var det faktisk mig, der pitchede ideen sidste år måske på det her tidspunkt, så vi har været i gang med det længe. Jeg har haft tanken længe, så at se det blive bragt til virkelighed og se jer derude tage sig godt imod, det har været den største gave og den største sådan manifestering. Da jeg startede samarbejdet, og også da jeg approachede dem, de er ikke et så gammelt brand, de har været på banen i 2,5 år nu. Så jeg havde ikke nødvendigvis regnet med, at vi skulle nogle så vilde ting, som vi har været med den her tur til Spanien, med event på Marienlyst, og de ting, I kommer til at se lige om lidt i videoen. Men det var jeg ligesom indstillet på, fordi sådan er det, når man nogle gange samarbejder med virksomheder, der er mere i startup-fasen, og det kan jeg personligt rigtig godt lide. Så det var en positiv overraskelse, at vi skulle de ting, og at det blev en mulighed her med en lille smule kort varsel, men det har været helt fantastisk, og ja, det kan være, at jeg bare skal lade klippene tale for sig selv. Hej kære venner fra det smukkeste hus i Spanien, hvor jeg er for at skyde og arbejde på noget helt specielt denne uge. I får lige en tur. Det her, det er mig og Claudias værelse, det roder allerede. Herinde, der har vi det hele drejer sig om, som er min kommende kollektion med Exocera. Som I kan se, så har vi nogle fantastiske lyserøde farver. Jeg har arbejdet på det her siden starten af i år, så vi glæder os så meget til at lancere og eksekvere. Her kan I lige se lidt af moodboardet. Ej, det der alarm bliver ved med at gå. Og this is where the magic happens. Hej Silly. Her er simpelthen så smukt. Og jeg er bare så glad for, at jeg får en snert af europæisk sensommer er det. Fordi det her har været min første sommer. Eller for mig har det været vinter, mens I har haft sommer overseas. Så er der også ovenpå, hvor der er nogle flere værelser. Og herude er vi i et rigtig spansk. Min familie og jeg er også altid kommet i Spanien, så det føles sådan lidt hjemligt på en måde. Og det var ikke engang mit forslag at tage herned, så I couldn't be happier. Jeg har stadig lidt strid jetlag. Jeg kører på mange dage af uafbrudt og meget lidt søvn, fordi jeg har rejst forskellige steder hen, men når man er i solen og lige kan få lidt tapas og sådan, så går det helt lidt nemmere. Det her, det er setupet til voiceover, så det er super. Godnat. Ja, så er det bare at lægge sig til rette. Må jeg skal have scriptet igen? Nej, har du telefonen dernede? Ja. Mindset. Mindset, okay. Og ligger det stadig fint nok? Ja, det der lige vil tjekke, så hvis du bare prøver at sige et P. P. Prøv at sige Perfect Princess. Kan du lægge dig mere på siden? Perfect Princess. Piss. Det er de jo. Ja, bedre. Ej, de der ben der. Altså, det er jo vildt, tænk at have sådan nogle stænger. Ja. Altså, jeg vil jo aldrig gå i lange bukser, tror jeg. Jeg vil aldrig gå i bukser, ever. Nej, jeg vil bare være nøgen. Bare i trusser. Ved du hvad? Kom. Derud. Ja, det er jo ligesom, du tager skridtet lidt den vej, skyder hånden ud, og lige laver den der vej. Okay. Så lige
det er 3 i en her. Nice. Nå. Godmorgen. Så er vi fresh. Hej. Lidt mere der hovedet til venstre. Ja, lige præcis. God vibes her, hva'? Fucking god vej. Okay, ja, så laver lige lidt bredere skud her, og så laver du lige præcis det der. Dag 2. Godt. Nu vi skal have sådan nogle candid shots, Ja. hvor jeg sådan, jeg har altid Ja. Kan vi lige jo scriptet igen? Det er altid noget det der for keeping up with the Kardashians. Ja. Sådan nogle der pillars, hvor man sidder og så rigtigt. ja, så Pernille sagde til mig i går, Ja. At mine rollers var for små, og Ja. så var jeg bare sådan... Fedt, at man så lavede op i sidste øjeblik. Det var i forhold til en gang. Ja, Og det gør meget mere ondt herhjemme. ja og det var sådan her 2 minutter max, hvor det lige gjorde. Ja, men jeg føler bare, at i København har jeg gået på det der sødt. Ja. Men hvor du kan jeg slet ikke se. Så kan jeg bare ikke tale. Nej. Hej vlog. Hej vloggen. Hej Signe. Hvad var det på en af dem? Helt lortet lidt længere ned. Så Helt lortet lidt hernede. Ja. Pilates Queen. Nå, du drikker i det mindste noget vand. jeg tømmer mig. Ja. Ish. Og svømmer. Klokken er 10. Ja. 10:45. Sandra har fået cheese dip. Og burger og nuggets. Ja, slag. Jeg er lige ved at pakke sammen. Vi skal have noget yoga, noget spa. Og så i aften er det nemlig casino night, så jeg har fancy dress. Jeg havde 2, jeg skulle vælge mellem, som jeg har lånt af noget, der hedder Marry Me Milo, som udlejer kjoler til, I ved, fancy begivenheder, til bryllup, til, I ved, særlige lejligheder. De har virkelig et smukt udvalg. Men jeg tror, jeg endte med denne her. Det var den Max stemte på, og det var den Claudia stemte på. Og deres opinion betyder meget for mig. Så det er det der med, at man skal have badetøj, man skal have active tøj. Ej, det har vi jo på. Jeg tror faktisk, jeg skifter, når jeg kommer derop til det hele pink set fra min kollektion, for det tænker jeg ligesom repræsenterer lidt mere. De her, de er jo gode og klassiske. Men jeg tænker, nu hvor det ligesom er min kollektion, så vil jeg gerne have det pink på. Ja, jeg skal lige gøre mig færdig her. Jeg har drukket matcha af min Hogwarts kop, hvilket jeg tænker på en eller anden måde bare opsummerer mig som person ret godt. Det her bliver mit outfit. Det er wrap blusen. Midten er jo ikke der. Så har vi fået dejlig yin-undervisning af Anna, min gode veninde. Jeg fik ikke lige filmet så meget undervejs, men alle er kommet, og det er gået godt. Og nu er jeg lige tjekket ind på mit værelse her på Marienlyst, som har smuk havudsigt. Vi har lagt et eksemplar af den nye notesbog, jeg har lavet til alle pigerne. Og så har Klinik simpelthen været så søde at sponsorere nogle ting til vores goodie bags. Jeg skal lige have noget fuel. Så vil jeg hoppe i Spanien. Det har været den smukkeste morgen her på Marienlyst. Vi havde en super dejlig aften i går. Jeg er seriøst så glad for, hvordan alt er gået, og alle er bare så søde, og havde nogle rigtig hyggelige snakke under middagen, og så fik vi alle sammen nogle drinks, og jeg var på casino for første gang. Jeg kiggede bare på. Men det gik vildt for sig for nogle af pigerne, så det var virkelig sjovt at se. Og nu har jeg været oppe og morgenbadet og været i sauna, hvilket er så dejligt. Oh my god, jeg kunne så godt vende mig til det her. Og nu skal vi ned og have morgenmad, hvor jeg også skal præsentere notesbogen. Jeg har red blusen på i sort fra min kollektion.
Og flarebukserne i den her beige sandfarve, som ikke er med i hele frame. Her kan I måske lidt bedre fornemme, hvordan de ser ud. Ellers er der masser af billeder på Insta og på hjemmesiden. Jeg har også lige forberedt mig lidt, fordi jeg skal præsentere en lille journaling session for pigerne. Godmorgen venner, så er det dagen for launch. Det er lige... Oh my God. Det er lige omkring 2 dage siden jeg talte med jer, og det gik over al forventning på Marienlyst med influencer-eventet. Ikke at jeg havde lave forventninger, men alle var seriøst så søde. Vi havde the best time. Det virkede som om alle var glade. Det er jo altid lidt det, når man er med til at hoste. Og alle har været rigtig søde til at dele og støtte kollektionen, så det har betydet virkelig meget for mig. I går, der var jeg virkelig træt. Jeg havde egentlig planer, fordi mine planer ligger meget sådan her, mens jeg er hjemme. Men jeg var nødt til at aflyse dem, for jeg var sådan, i dag er another big day. Vi har endnu et morgenevent for øvrige influencer og netværk. Og så har vi pop-up om aftenen, og så går kollektionen live. Så sådan, ja, jeg er nødt til lige også at passe på min introverte side. Og det måtte jeg simpelthen gøre ved at aflyse nogle ting i går. Jeg har prøvet at lave en god natural glam. Jeg ville gerne have hørt Maria, som har lavet make-up på shootet, og hun lavede det også på Marienlyst, men fordi jeg valgte at blive op hos mine forældre og ikke tage ind til byen, kunne det ligesom ikke lade sig gøre, fordi jeg skal så tidligt afsted. Men jeg gad godt have haft det, men nu ser vi, jeg føler godt, det kan blive godt det her. Så er vi ved at være klar til event. Der har lige været noget last minute stress med nogle metroer og noget, der ikke kørte. Så nogle af pigerne var lidt forsinket, men se lige, hvor fint det blev. Så hænger jeg der, og vi skal have noget lækker mad. Jeg har de beige flare pants på med pink Hyper Zip representing. Jeg har fundet det bedste lys til os herinde i soveværelset. First up er Hyper Zip blusen i pink, som jeg har på her. Den findes også i hvid. Jeg føler mig sådan helt tv-shop. Og sports-BH'en i hvid, det er modellen Neety. Jeg viser jer lige ryggen, for den synes jeg er vildt skøn og flot. Og flatterende. Og den har sådan en let padding der, som I kan se. Med, I ved, den her slags materiale generelt, så er det meget svært, når vi er over i det lyse, at lave noget, der er totalt squat-proof. Så det kalder vi altså ikke de her leggings. Men de er, som I kan se, hvis man har lyse trusser på, som jeg har lige nu, så går det altså helt fint. Og de er bare bløde som smør. Jeg har det hele i størrelse extra small. Jeg passer egentlig også small. Det er super stretchy alle tingene, men jeg kan bedst lide, at tingene sidder meget snatched, så det kan man ligesom gøre alt efter, hvad man ønsker. Næste levende billede er flarebukserne i den beige sandfarve, og de her flarebukser, de findes også i sort, dem skal jeg nok vise jer også, og de kommer i 2 længder. Jeg har den lange. For reference er jeg 1,73 og bruger extra small. Der er 10 cm forskel på de lange og de korte af flarebukserne i begge farver. Og når man går en størrelse op, tilføjes der endnu 1 cm. Den ekstra længde er desuden faktisk tilføjet i skridtet og ikke i benlængden. Og det er simpelthen fordi, at folk har meget forskellige torsolængde og sådan fordeling af torso og ben. Det var også noget, jeg lærte dengang jeg lavede body stockings for mit eget brand. Så det er altså rent konstruktionsmæssigt, at XSR-teamet fandt ud af, at det var bedst at gøre det sådan. Ja, som I kan se på mig, jeg er de her 1,73, så er de lange. Jeg kan selv bedre lide, at de er for lange end for korte. Så derfor har jeg dem i de lange. For reference, så Emilie fra XSR, hun er 1,80, og hun bruger for eksempel medium i dem, hvor de passer hende
Jeg synes i hvert fald bare, at det er super fedt, også fordi at vi har jo mange forskellige højder og størrelser, og med en flare vil man gerne have, at det ligesom rammer det rigtige sted. Så vi har gjort vores bedste for, at det kunne lade sig gøre for forhåbentlig så mange som muligt. Men jeg er obsessed med de her bukser. De sidder så pænt, de føles så comfy, de gør alt det rette. Materialet er tykt, det er lidt tykkere end det andet materiale, I så på tightsene, og det er bare så luksus. Så har vi den beige wrap bluse. Oh my god, I skal fornemme det her materiale. Det er så lækkert og tyndt og stretchy. Og tanken med den her er, det er ligesom sådan en wrap bluse, der er perfekt. I ved, mere til yin yoga, til pilates, og ærligt også til bare så cute ud. Man kan binde den bag i, sådan her. Eller mere i siden. Sådan her. Claudia lavede den også til en bolero, da vi var ude og skyde. Så altså, I kan gøre det, som I vil. Men ja, de her, de kører så i sådan, jeg ved ikke, hvad man kalder det, halve størrelser-agtigt. I ved, hvor den hedder extra small, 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 medium, medium large, extra large, eller large, extra large hedder det. Og jeg har så extra small, small i den her, men igen, det er stretchy og lækkert, så alt efter hvordan I ligesom foretrækker, at det sidder. Her er også bare en combo, jeg er rigtig vild med. Det er meget sådan yoga, lidt mere nature vibes, hvor vi har det andet look var lidt mere pink pilates princess, så der er noget til hver mood. Og okay, ved I hvad der også passer rigtig godt til det her look? Det er tasken fra kollektionen. Jeg kunne selvfølgelig ikke lave noget uden at lave en taske til. Det giver sig selv. Og den her er igen sådan en ballet. Hvorfor kan jeg ikke snakke? Jesus Christ. Det engelske bliver værre og værre, venner. Ballet-inspireret taske, I ved, med den runde form. Og den har, ikke den side, den har den her smarte lomme på siden til dims. Og ja, den er bare mega rummelig og god og sidder perfekt på skulderen og giver bare sådan cute og feminin take på, I ved, et sådan net / gym bag. Og vi er tilbage i pink, for sportsbehoven kommer selvfølgelig også i den her fine lyserøde farve. Det er den samme model, Nitty Bra, og lige nu har jeg den på sammen med Fleek shortsene, som matcher, oh my god, matchy pink. Elsker den. Blødt som smør. Bare dejlig. Det er bare dejligt. Hyperzip, som faktisk er våd lige nu, fordi jeg havde det på. Jeg havde den her og et par shorts på over min bikini, da jeg var nede og svømme. Tidligere svømme er så meget sagt. Døbe mig. Det lød som om jeg svømmede baner. Det gjorde jeg ikke. Jeg skulle bare lige i vandet. Cute. Rigtig pænt det her sammen. Det har jeg faktisk ikke haft på sådan her sammen endnu. Men det skal jeg da snart. Og se nu her. En kasket. Hallo. Den her kasket er også del af kollektionen. Og er selvfølgelig i den samme lyserøde. Med det lille XSR logo her. Jeg håber I kan se det. Jeg kan ikke se, hvad I kan se. Ja, shortsene er også bare den perfekte højtaljede. De er heller ikke sådan for korte, men stadig, I ved, den gode, jeg kalder det sådan Princess Diana længden, den her. Back in black med de sorte flare pants her og med wrap blusen til. Jeg kan lige starte med wrap blusen. Den her er vist nok næsten udsolgt i alle størrelser. Man kommer på lager nok også om en måneds tid. I hvert fald så I kan nå det til jul, men det røg virkelig hurtigt. Første gang ville jeg bare være så excited over, fordi altså, den er jo også bare god og klassisk, den her. Den er den samme som den beige, jeg viste jer tidligere. Bare så flatterende, anvendelig. Maria, som lavede vores make-up til shootet, har haft den på i byen. Slay, I ved. Jeg er også helt dårlig med sådan pink og sort kombinationen. For mig minder det mig lidt om sådan Agent Provocateur. Det er en farvekombination, jeg har kørt i mange forskellige ting i mange år, så det giver super god mening, at den
reflekteres her i den her kollektion, og jeg føler, at det her look er sådan den ultimative hot Range Rover mom-agtige look. Hvis så hun bare kunne lide at køre bil. Men det kommer ikke til at ske på den anden side af vejen. Nej, det gør jeg ikke lige nu i hvert fald. Okay, tidsspor. Det er lidt svært, fordi gulvet er sort, eller sådan mørkt her også. Men jeg håber, I får det hele med her. Og de sidder lige så godt som de beige, fordi det er samme model. Ja. Men kære venner, det var simpelthen hele kollektionen. Small but mighty. Og ja, jeg er vanvittigt stolt af hver enkelt piece, og super taknemmelig for den her mulighed. Det havde ikke været muligt uden jer, og det havde ikke været muligt uden XSR-pigerne, som er så mega seje dygtige, og som troede på projektet. Jeg vil lige minde jer om, eller ikke minde jer om, men fortælle jer, fordi jeg har ikke fortalt jer det før, jeg var ikke herinde, men jeg vil lige fortælle jer, at vi kører lige nu her i weekenden et tilbud, hvor I får en gratis af de her notesbøger, jeg har lavet med, når I køber noget fra min kollektion. Jeg har faktisk ikke lige fået detaljerne endnu, fordi jeg optager lidt forud, så hvis der er nogle forandringer, sætter jeg dem lige ind her på skrift i forhold til terms and conditions, hvis der er et eller andet minimum eller noget, det ved jeg faktisk ikke lige. Men jeg ved, at vi kommer til at give nogle af de her med ud til ordre på min kollektion. Jeg har givet pigerne en stak til det som en gave til jer. Det er faktisk en slightly upgraded version, I får. Det her er den gamle version, men den, i store hele gør det den samme, og den ser også stort set sådan her ud. Der er bare lige en lille forandring med logoet og noget bagpå, og så er der nogle bedre linjer. Men den får jeg altså med, hvis I køber min kollektion her i weekenden. Så hvis nogen af jer ser det her i realtid. Jeg er også stadig lige ved at finde ud af det endelige proces, hvor I kan købe de her ellers. Men lige nu er der i hvert fald en mulighed for at få noget, der matcher ret godt. Det må man nok sige, hva'? Jeg tror ikke, jeg har så meget andet at sige i den her video, andet end tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil se med igen næste gang, som jeg tænker skal være endnu en Sydney-vlog, men lad mig vide, hvis I har andre ønsker. Okay, kære venner, have en mega dejlig dag. Hej hej!